Tilgængelighedsvideo Copenhagen Contemporary. Planlæg dit besøg. CC er Københavns internationale kunstcenter, der viser installationskunst, skabt af samtidskunstens verdensstjerner og nye talenter. CC er et kunstcenter for alle, og i denne video kan du finde information om de praktiske rammer for dit besøg. Copenhagen Contemporary har åbent onsdag til søndag 11-18 og torsdag 11-21. Du kan finde information om særlige åbningstider på vores hjemmeside. Hvis du ønsker et mere stille besøg, anbefaler vi at komme på hverdag så tidligt på dagen som muligt. Du kan købe din billet ved skranken, når du ankommer. Du kan også købe et medlemskab online. Find vej til Copenhagen Contemporary. Copenhagen Contemporary ligger på Reftsaløen. Du kan komme hertil med bil, cykel eller offentlig transport. Der er ca. 750 meter fra havnebusstoppet og 500 meter fra 2A busstoppestedet. Indgangen til Copenhagen Contemporary er markeret med et vertikalt skilt med skriften Art Center på. Vær opmærksom på, at underlaget på vejen foran kunsthallen er ujævn og at der er huller i asfalten. Der findes tre handicap-parkeringspladser foran hovedindgangen. Der er mange flere parkeringspladser i området. Vær opmærksom på, at du skal have et gyldig parkeringsbillet. Hovedindgangen kan tilgås via en rampe. Døren er 100 cm bred og åbner automatisk. Find rundt på Copenhagen Contemporary. Når du ankommer i forjægen, er billetskranken til højre og caféen, garderoben og toiletterne til venstre. Det er gratis at have ledsager med som kørestolsbruger eller ved fremvisning af et gyldigt ledsagerkort. Servicehunde må også medbringes i kunsthallen. Der er handicaptoiletter i stuen og på anden etage. Her finder du også puslebord. De er markeret med disse ikoner. Copenhagen Contemporary fordeler sig på tre etager som er tilgængelige via trapper eller elevator. Elevatoren finder du i forjen. Den er 113 cm bred og 143 cm dyb. Vær venligst opmærksom på, at elevatoren er langsom og er forbeholdt gæster, der ikke kan benytte trappen. Copenhagen Contemporary består af seks store haller. Du vil skulle bevæge dig længere distancer for at komme rundt i huset. Det er muligt at låne en kørestol i forjen, Spørg vores værter om hjælp. Det vil du møde på Copenhagen Contemporary. Rundt i huset vil du møde vores værter. De har beige jakker på. Værterne er her for at hjælpe dig, besvare dine spørgsmål eller tale med dig om kunsten. På Copenhagen Contemporary vil du opleve samtidskunst fra hele verden. Fra installationskunst til skulpturer og malerier. Vær opmærksom på, at nogle værker kan have blinkende lys eller høje lyde. Copenhagen Contemporary afholder åbne workshops hver lørdag og søndag i vores åbningstider. Du må gerne medbringe din egen madpakke og nyde den i vores madpakkeområder. Du kan også besøge vores café, Conny Conny, der serverer et bredt udvalg af mad, drikkelse og snacks. Der er skilte rundt i huset, der viser dig, hvor du skal gå hen og forklarer husets regler. Hjælp os med at passe på kunsten ved at følge de skiltede retningslinjer. Vi arbejder løbende på at blive dygtigere og bedre til at tage imod alle slags gæster. Derfor er du meget velkommen til at skrive eller ringe, hvis du har spørgsmål eller forslag til forbedringer. Vi glæder os til at se dig på Copenhagen Contemporary.